I Musikhuset her i oktober kan man opleve den danske musical Den Eneste Ene. I forestillingen optræder Sara som Mangala, et adoptivbarn. Vi besøgte Sara på et hotel i Aarhus og spurgte hendes mor, Louise, om hvordan Sara var kommet med i forestillingen. Jamen, det gjorde vi, fordi jeg arbejder i en børnehave, og et af de børn, jeg passer, hans mor, var den, der castede de her piger. Så hun kom faktisk og spurgte mig, om vi havde lyst til at være med. Og Sara, hun havde lige alderen og højde og det hele. Det er vel sådan nogle ting, der har betydning. Ja, det går jeg ud fra. Men så var der noget med, at Sara, hun ville ikke i starten? Nej, så da vi så havde været derinde første gang, så gik der lang tid, før vi hørte noget igen. Og så tænkte vi så lidt, nå, det kunne være, at det ikke rigtig blev til mere, eller. Men så ringede de lige pludselig og sagde, at de ville gerne se Sara igen. Men så havde hun ikke lyst. Så det måtte vi jo skrive ind til dem, at det ville hun ikke. Men så ringede de og spurgte, om ikke vi ville komme ind og snakke med dem en gang mere. Og så snakkede vi om det derhjemme, og så blev vi enige om, at det ville hun gerne. Og så aftalte vi faktisk, at hvis hun så ikke ville der, så skulle hun jo selvfølgelig ikke være med. Nej. Men det ville hun gerne. Så det handler jo om, at altså, det handler mest om kærlighed og sådan. Og så er der jo en far, og så konen, hun dør så. Og så, ja. Det var lidt træls. Ja. Det er faktisk din adoptivmor, der dør, ja. Er det ikke rigtigt? Ja. Ja. Ja, fordi det er jo en forestilling, mange kender jo. Mm. Og det bliver du så lidt ked af. Ja. Hvad så med ham, faren der? Kan du godt lide ham? Mm. Ja, han er sød, og så... Mm. Og så har jo ham, hende der Mulle, altså det er... Hende der konens halvsøster, tror jeg. Ja. Eller sådan noget. Hun er jo forelsket i faktisk hendes mand. Ja, det er lidt kompliceret. Jeg synes, der er mange, der bliver sådan forelsket frem og tilbage i den forestilling. Ja. Ja. Kan du godt finde ud af det? Ja. Sådan efterhånden? Ja. Altså nu sidder du omme bag scenen og sådan noget og følger lidt med i det. Hvordan er det? Jamen, det er jo en sjov oplevelse. Vi har jo ikke prøvet sådan noget før. Alle er jo søde og rare, og Sara klarer det rigtig fint. Og vi har også været ind og se det i salen et par gange, og der bliver en mor jo rigtig rørt, når hun kommer ind der ad døren. Ja, hvordan var det første gang, at du så den inde i salen? Fordi der er jo en vis stemning. Ja. Jamen, det var en rigtig speciel oplevelse jo. Jeg er jo helt vild med det stykke selvfølgelig. Nu har jeg jo set det bag scenen rigtig mange gange. Der sidder man og følger med på sådan en skærm. Men det var selvfølgelig sjovt at se det inde i salen. Mm. Du synger sådan med på kor. Du kender godt sangene. Mm. Hvad er det for en sang, du bedst kan lide? Det er den der... Stop. Prøv lige at synge. Jeg skal lige høre, hvordan er det nu, den er. Stop. Luk nu op, luk dit hjerte op, eller nu. Ja, den var nemlig ret god. Jeg kan godt se, at du synger. Mm. Så får den på alle tangenterne. Ja. Kunne du godt tænke dig måske en gang at synge i en forestilling? Det ved jeg ikke. Nej, man kan jo aldrig vide, mm-mm, om man skal i gang med sådan noget. Hvad så når nu, at du er færdig med det her, kunne du godt tænke dig at være med i en anden teaterforestilling? Eller musical, som det hedder? Det ved jeg ikke rigtigt, om jeg vil. Nej, for der var vel noget med i starten. Der ville du slet ikke være med her, vel? Mm-mm. Hvorfor egentlig ikke det? Det er fordi, altså... Det er jo fordi, jeg var altså lidt sceneskræk-agtigt. Okay. Og sådan. Jeg ikke rigtig kendt nogen af dem og alt muligt. Men det er vel også lidt underligt, når man går ud på scenen, og så der sidder mange mennesker og kigger på en. Mm. Hvordan er det egentlig at stå der hen på den side der? Det er rart, og at have bare sommerfugl i maven og sådan. Det der med, at I sidder på et hotelværelse. Ja. Er det ikke lidt svært? Nej, altså, i går var vi i den gamle by, ikke? Og i dag, der skal man jo spille allerede klokken 3, og igen klokken 20, så altså, tiden går hurtigt. Så er det også rart bare at slappe lidt af og sådan noget. Selvfølgelig er det lidt svært at være væk fra de andre derhjemme, men dem ser vi jo igen i morgen.
Hvad har du sådan oplevet bag scenen? Når nu du skal ud, så er der jo nogle pauser indimellem, hvor du ikke er inde. Mm. Hvad laver du så? Så spiller jeg nogle gange på min telefon, eller så spiller jeg kort med min mor og sådan. Så hun sidder derude bag scenen, din mor? Mm. Ja, det er jo godt. Men nu skal du så være på et hotelværelse i Aarhus. Mm. Og i dag, det er rigtig, rigtig træls, for det regner i Aarhus. Mm. Men er det ikke lidt træls at være hjemme fra vennerne og resten af familien? Jo, nogle gange. Hvad for en scene synes du, der er allersjovest? Eller sødest måske? Det er, når jeg siger fuck. Når du siger fuck? Hvorfor skal du sige fuck? Det ved jeg faktisk ikke. Altså nok fordi jeg har hørt det der ord rigtig mange gange. Ja. For faren og sådan. Det. Hvad tænker du som mor, når du ser din datter fungerer så godt i en forestilling? Kan det måske være noget, man gentager? Altså er det måske noget, hun kunne tænke sig at være med i? Jeg spurgte hende faktisk her for noget tid siden, om hun havde lyst til, at vi skulle prøve noget mere. Men der svarede hun, at lige nu der havde hun haft nok sjov med det her. Så nu må vi se. Hvis hun har lyst, så kan vi prøve igen. Hvis ikke hun har lyst, så har vi prøvet det her. Hvad er så det mest trælse, når man skal være med i sådan en forestilling? Det er ret sent, det, og jeg er nogle gange ret træt. Sådan. Okay. Så du, når forestillingen er færdig, så er det bare hjemme i seng? Nej, ikke rigtig først. Først, når vi går vi over i den nærmeste kantine, faktisk hvor alle er. Okay. Og så sidder vi og hygger lidt derinde, og så går vi bare. Og så går I selv? Ja. Når I når at hygge lidt efter forestillingen, og så kan I snakke lidt om, hvordan det gik og sådan noget. Ja, ja. Hvordan gik det efter premieren? Det gik godt. De fleste gik jo ud og festede, men vi gik bare i seng efter. Nå, du skulle ikke ud på diskotek? Nej. Nej, det kan jeg godt forstå. Jo, men så vil jeg vil da sige tillykke med din optræden. Jeg synes, det er rigtig godt. Tak. Det var rigtig flot. Så rejser du hjem nu her, men kommer du tilbage til Aarhus? Ja, det gør jeg. Ja, okay. Du skiftes med en anden lille pige, er det ja. Ja, ja. I to. Godt. Um.